Yeah! Woo! Måske virker det nu. Jeg ved så ikke, om jeg kan dele min skærm. I don't know. Jeg ved i hvert fald, den uploader direkte. Ja, så streamer den jo bare og smider den op der. Ja, men hvis jeg ikke kan dele min skærm, så er det måske ikke så relevant. Det er fint, så kan vi se den bagefter jo, og så lære af det. Så kan vi se 2 gange. Den står som om, at den bliver brugt, ja, så okay. Men så kan I jo bare høre, hvad der foregår, og så må I jo så tænke jer til, hvad der sker. Det kan selvfølgelig godt være, at den optager skærmen bagved, om den er opløsningen er god nok. Det tror jeg ikke, den kan. Nej, okay. Det finder vi ud af. Det er et eksperiment. Det er jo det. Jeg håber, man kan se. Jeg tror ikke, Ja. frames per second. Men der var flere gange, vi var inde på det der med, at man jo skulle kunne datoen for eksempel. Den skulle vi kunne lave om. Og der fandt jeg jo på løsningen her. Jeg vidste den så godt, jeg havde bare glemt hvordan. At man skal konvertere det, man trækker ud, til en datetime. Det er den eneste måde, vi kan benytte os af det her over to string med det ind i. Det her datetime, det er det, man kalder sådan et typecast eller shortcast. Der er mange måder at gøre det på. Man kan også skrive convert.to-datetime og gøre en hel masse. Men bare lige at kalde den datetime, og så det, der kommer ud af databasen, det bliver pakket ind i en parentes, så vi siger, at hele det her element der, det er en datetime. Vi kan konvertere den til en string, og så kan vi smide den her kode ind. Og koden her er sådan en, hvordan skriver vi vores, hvordan skal en dato præsenteres i det sprog, som vi nu kører lige nu. Altså det lokale settings, der er. Og det er jo, på dansk ser det ud på en bestemt måde, på engelsk ser det ud på en bestemt måde, og sådan, der er mange forskellige ting, man kan vise den vej igennem. Det der er hele konceptet med den her toString, igen. Markerer den og trykker F1. Står den og blinker her med, eller noget sikkert. Så kommer vi hen til manualen, som fortæller, hvordan toString den ser ud. Altså, hvad gør en toString? Hvad kan vi med den? Og det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne benytte os af den metode her, som hedder toString, hvor vi sender en string med, det vil sige de tegn, vi nu har puttet ind i parenteserne, fordi det er en dobbeltklik, og så er det en string. Den vil vi gerne læse en lille smule om. Okay. Der står selvfølgelig en hel masse teknisk her. Det behøver I ikke at kunne på ryggraden, men man kan i hvert fald slå op derinde, hvis man vil. Det, der er interessant, det er... hernede kommer den. Alt det her, alle de her tegn, det er noget, vi kan putte ind i de der plinger. Så vi kan benytte os af alle de her forskellige ting. For eksempel et G eller et F, eller hvad nu vil have. F kunne være sjovt at se. Så skulle det jo meget gerne være formateret på en pæn måde, nemlig. F, sådan det. Ctrl F5. Der var begge dele faktisk. Se, nu står der sørme her den 3. februar 2014 kl. 10:35. Der var både den store og den lille bogstav. Så det kunne godt være, at hvis vi skriver det store F, så kom der mere tid. Nej, det var jo fordi, jeg ikke har givet den et sekund. Bum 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 bum. Sunday. Jo, der burde faktisk have stået, at det er mandag den et eller andet. Det er ikke kønt. Den burde jo kunne regne det ud, alt efter hvor vi er henne. Altså datoudregning er noget af det nemmeste for computeren. Så. Men der må man lige prøve sig lidt frem og finde ud af, hvad er det for en, man gerne vil have. Eller gå ind og vælge simpelthen og skrive tingene selv. Det kan man nemlig også. H og M og S og alt muligt sjovt ballade hernede. Så skriver den datoerne, som man gerne vil have den. Ja, så vælg det op med hænder. Ja, vi kommer ikke derind, når jeg trykker på F1. Hvad så? Ja, så kommer jeg ind på, så hvor der bare står object, funktion, string. Ja, den her, ikke? Ja, vi får ikke engang, vi får kun 2 muligheder under overload list. Vi får ikke 4. Er det ikke bare ind Når du så date time der? Må jeg lige spørge min ting? Ja. Kører du 2010 eller 2012 version af 2013. Ja, måske. Det vigtigste er manualen herinde. Det er en datetime.toString.
Hvis ikke I har en datetime foran, så får I ikke den samme toString mulighed. Jamen, det har vi også. Okay. Så det må vi lige løse bagefter. Ja. Men det var bare en metode for at vise, at man kan tage den her dato, der kommer ud af databasen, som er datetime, og lave den om til noget, der er læsbart på vores side. Det vil vi jo gerne kunne. Så det er den her datetime. Så var der også et ønske om, måske at man kunne klippe lidt af den her overskrift for eksempel, eller klippe lidt af vores tekst, så den ikke er så lang, og måske lige prik efter den. Der har jeg valgt at vise, at man kan gå ned i vores code behind, simpelthen åbne CS-filen, og skrive en lille metode herinde. Nu har vi ikke snakket forfærdeligt meget om metoder og funktioner, og hvordan de her ting hænger sammen. Men vi har code behind-filen, default ASPX CS, derinde kan vi skrive den her kode. Og det er simpelthen en metode, vi kan kalde ud fra vores ud fra repeateren af. En public string, det vil sige en metode, der skal returnere en string, der hedder afkort. Nok ikke den her op på fronter, hvis ikke det her upload virker. Den hedder afkort, den skal modtage en string. Det er simpelthen, den skal have en eller anden form for en streng, en varchar, en tekst eller noget, som vi her lokalt kalder for tekst. Udover det, så skal den have et heltal, en integer, som siger, hvor lang må den være. Hvis vi lige kigger herude i default-siden, så har jeg kaldt afkort, puttet eval, nyhedstitlen, toString, og et 30. Det vil sige, at jeg tager den tekst, der ligger nede i min database, i overskriftfeltet, og siger, at jeg vil gerne have, at den max bliver 30 tegn lang. Jeg kunne også have valgt at sige, at den max skulle være 3 tegn lang. Det prøver vi lige for sjov skyld på. Så hvis jeg siger, at her nu, der står så den overskrift, der står nede i databasen. Overskrift. Length, det er et 3-tal. Så laver vi en lille if-sætning. Det har jeg også leget lidt med i PHP, ikke? Betingede sætninger. Så hvis tekst, dens længde, det er simpelthen en metode, man kan få direkte fra, eller en egenskab, man kan få ud direkte herinde i code behind, der hedder length. Siger, hvor mange tegn er der i den der overskrift. Hvis den er længere end den længde, vi har sendt med. Så hvis den er 10 tegn lang, og vi ønsker, at den maks må være 3 tegn lang, så går vi simpelthen ind og siger substring, og så tag en del af strengen. Start ved den første, og så tag de tegn, eller den længde, vi nu har valgt. 3 i det her tilfælde. Så vi har simpelthen sagt, at den skal starte på 0, og så skal vi have tegn 0, 1, 2, så vi har 3 tegn, og så tilføjer vi prik bagefter. Det er et ønske i hvert fald. Og så returnerer vi simpelthen bare teksten tilbage til der, hvor vi kaldte metoden. Det er sådan en lille fix, man kan benytte sig af. Resultatet af det bliver selvfølgelig, tror jeg lige, Ctrl F5. Så står der ove, ove, De 3 tegn, Men man kan ikke få dem fra bare nu, vel? Hvad mener du? Du kan ikke trykke på et eller andet, så kan du se det hele nummer. Nej, det har vi ikke lavet. Det var sådan set det næste, jeg ville vise, at man kunne... Nå, ja, bare forud. Ja, du er hurtig. Det er dejligt. Fordi det er jo et rigtig godt spørgsmål. Hvad gør vi, når vi så har vores forkortede tekster, og vi gerne vil have den fulde tekst? Der skal vi jo have lavet et link. Nå, man kan ikke gøre det på selve siden. Jo, man kunne godt lave noget title, et eller andet sjovt ballade. Men lad os lave et link direkte til den næste side. Det var faktisk det, jeg havde forestillet mig, vi skulle lave. Inde i vores article, i vores item template, som ligger inde i vores repeater, der laver vi et ahref. Man kunne godt have lavet et hyperlink control, men nu laver vi nemt, simpelt her en ahref. Og denne her ahref, hvad side skal vi gå til? Nu siger vi for eksempel, at det er vores eventside. Jeg har ikke lavet nyhedsdetaljen, så vi siger eventsiden. Og vi siger læs mere. Prik. Det er jo ikke nok bare at sige, at vi skal gå over på eventsiden, og så ved den selv, hvad for en vi har klikket på. Det aner den jo ikke noget om. Den ved bare, at vi har klikket, så vi kommer over på eventsiden. Vi skal have sendt et ID med, ja. Og det gør vi jo ved at skrive spørgsmålstegn, og så kunne vi sige nyhed, _id, er limet, og så skriver jeg bare et ettal nu, statisk. Bare for at illustrere pointen. Ctrl F5, gemme og køre, og lad os se, hvad sker der så. Jeg troede at der var en smartere metode i ASP. Måske. Læs mere, siger den, og den siger nyheds-ID hernede i bunden 1. Og det siger den selvfølgelig begge steder. Så det er jo ikke særlig effektivt. Vi vil jo gerne have ændret et-tallet til noget andet. Vi vil have en variabel, ja. Og vi kan jo, ligesom vi har gjort heroppe ovenover eval, en ting,
så kan vi jo gå ind der og sige eval. Der skal vi jo selvfølgelig lige have vores procenttegn og vores havelåge. Eval. Klipper vi lige den der ud og lægger ind der. Og så siger vi ID. Fordi det her et-tal, der stod lige før, har jeg erstattet med et server tag med procenttegn og en havelåge, og så skrevet eval nyhed ID. Ctrl F5. Nu når jeg holder over at læse mere, så står der et-tal ved den første. Det havde jeg sådan set også forventet. Men ved den næste står der så med et tretal. Jeg klikker lige på den, så jeg kan se, at nyheds-ID er lige med 3 oppe i adressebaren deroppe. Ja, I prøver tilbage i koden igen. tilbage i koden. Den der procent havelåge, er det vigtigt, at der er mellemrum efter havelågen? Og det er sluttegnet også, at der er mellemrum og så procenttegn? Det er god skik at gøre det. Jeg ved faktisk ikke, om det helt strengt taget er nødvendigt. Det mener jeg, det er. Det mener jeg, at røvebøden er på tidspunkt. Vi kan prøve bare at fjerne det, og se hvad sker der. Ctrl Shift B. Den bildede, og det var en succes. Ctrl F5. Der er ikke kommet nogen fejl, det er også fordi jeg er på den forkerte side. Forside. Ctrl F5. Man kan godt faktisk, så det skal man ikke. Det virker stadigvæk. Spørgsmål? Ja, først skrev du lige efter spørgsmålstegnet, så skrev du sådan en nyhed ID. Det kunne du ikke have skrevet der. Her? Jo, jeg kunne have skrevet whatever jeg havde lyst til. Men det repræsenterer jo nyhedens ID. Nå, ja, men i princippet kunne du godt kalde noget helt andet. Ja. Stadig trukket ud. Jeg kunne have kaldt den whatever jeg havde lyst til. Men det er jo igen, jeg vil gerne have det er nyhedens ID, så giver det mening, at jeg kalder den det samme. Ja, det hjælper bare at forstå den for mig. Ja. Men du vælger helt selv, hvad du vil kalde den. Når vi nu kommer over på vores eventside her, så vil vi gerne have udskrevet noget data. Og nu laver jeg lige en repeater, ASP::repeater, giver den ID, repeater, det er jo så en nyhed igen. Den skal have en run at server, ellers så virker det ikke. Og derinde, der vil jeg gerne have en item template. Og derinde, der vil jeg så gerne udskrive, det kunne jeg skulle lave et H1 rundt om. Der vil jeg gerne evalle. Kan du ikke bare markere det hele, og så starte med, og så åbne tag på et... Højst sandsynligt, jo. Og det er nogen, der kan i hvert fald. Ja. Det er faktisk rigtig meget. Nyhed, titel, har jeg jo kaldt den derinde. Og jo. Ikke så hurtigt. Den der repeater er nyhed der. Oh. Du har givet et ID. Må den godt have samme ID som den anden, du har på den anden side? Ja, fordi den ligger jo på default-siden den anden. Ja. Og default-siden og event-siden kan jo ikke køre samtidig. Det kan de ikke, fordi at det er jo masterpagen, der kan køre samtidig, hvis det er. Men default og event er jo 2 uafhængige. Okay. Ja. Lad mig lige gå ud i design viewet for at lave den lette her. Klikker over i data source, igen repeateren. Klikker i min data source. Vælger en ny data source. SQL database. Giver den, at det er vores nyhed. Der var noget med store små bogstaver, var der nogen, der brokkes over. Connection stringen, som der ligger ude i vores webconfig fil, det er den vi gerne vil bruge. Så siger vi next. Hvis I lægger mærke til, så er der sådan en fin lille where-knap herovre. Hvis nu vi går ind i den, så kan vi jo lave en parameter herinde og sige, at vi vil gerne have, at vores nyheds-ID, det er den vi gerne vil ramme. Vi har jo sendt ID'en med over adressebaren, og det er den vi gerne vil have fat i. Så jeg vælger parameteren her, at nyheds-ID skal være alimet. Der kunne være mange andre ting, større end mindre ind og så videre, men nu siger vi alimet. Vores query string, hvad siger du? Der var bare en noget der, man kan ikke Forskelligt fra? Ja. Så nu har vi sagt, at vi skal sammenligne vores nyheds-ID med et felt oppe i vores adressebar. Så skal vi herover i vores query string field vælge, hvad er det for en ting oppe i adressebaren, vi gerne vil gå efter. Og der havde jeg ude i linket skrevet nyhed_id, så det er det samme, jeg skriver her. Og der kunne have stået Bent. Det har stadig virket. Men det er jo så tilsvarende en variabel i PHP. Det er præcis det samme. Query string her svarer faktisk til $_get i PHP'en. I .NET skriver man request.querystring, og det er præcis det samme som $_get.
Men så kommer vi så til en smartere metode bagefter. Ikke? Måske. Denne her query string field ID, det er den vi kan gå efter. Men hvad nu hvis vi ikke havde sendt en ID med over adressebaren? Hvad så? Det er jo... Så vil det gå galt. Man kan vælge at sige, at hvis ikke der skal ske noget, så kan vi bare skrive et 0 herinde. Vi har ikke en nyhed med ID 0, så den vil ikke vise noget. Men man kunne også vælge at sige, at hvis ikke vi har givet noget med, så giver vi den bare 1'eren. Giv det så den første, og så får man i hvert fald noget data. Og det synes jeg, vi skulle prøve her. Så den trykker jeg add, og så hernede i bunden har den så lavet en eller anden SQL expression med noget value og så videre, og det ser jo rigtig fint ud. Så siger vi OK, og vi siger next, og så finish, og så ind og kigge i koden og se, hvad har den lavet. Nu har den tryllet. Source. Ja, I se her. Den tilføjede en SQL data source, lavede en select command, select stjerne from nyheder, hvor nyhed ID er limet, og så står der sådan her snabelag nyhed ID. Det er det man kalder et prepared statement. Den har forberedt en eller andet udtryk med nogle pladsholdere. Og hernede i bunden har vi så de her pladsholdere, en select parameter, hvor at nyhed ID og nyhed ID, de to er den samme. Default value 1, ellers så går vi op i adressebaren. Det er sådan set bare det, den siger til os. Det kan vi godt huske. Selvfølgelig kan I huske det. Ja, der var spørgsmålstegn i PHP. Ja, men den her, den håndterer så også igen, hvis ikke der er noget med. Så hvis jeg nu lige laver en Ctrl-Shift-B, bare for at builde, og så går ud og siger her, klikker på events, så får vi så med noget ud nu. Hvis ikke vi havde den her default med, det kan vi bare lige prøve at se, hvad der så sker. Jeg fjerner min default her. Så siger jeg Ctrl-Shift-B, og trykker F5. Dammit. Den ville have kommet frem med en stor fejl og sagt, hey, det her den findes ikke, og det er, altså, du prøver at gøre noget, der ikke kan lade sig gøre. Du er 7. Ja. Så, ja. Jeg tror, det er den samme version har Hvor meget er det i indhold, ellers får man en god. Nej, men det var bare lige, jeg havde lige trykket undo en gang for meget, tror jeg. Undo. Nå, det var Når du trykker undo, så hopper den hen over i en default value 1. Ctrl-Shift-B, sådan. Vi skal den frem igen der. Tilbage til forsiden. Nu trykker jeg så på træerne herovre. Der står så et eller andet sjovt. Det er sikkert ikke det, der kom frem der. Ctrl F5. Indhold ved 1'eren. Bum, 3'eren, der kom noget andet frem. Ja. Så den gør rent faktisk det, vi gerne vil have den til at gøre. Og hvad nu hvis jeg siger 7? Ingenting. Der er ikke nogen, der hedder 7. Det er der heller ikke, nej. Så lige nøjagtigt det her med at klippe strengen over, kunne man gøre ved hjælp af den her afkort. Man kunne gå ind og lave datetime om til noget lidt mere præsenterbart ved hjælp af vores datetime og toString. Og så kunne vi lave vores links ved hjælp af de her ahref med en parameter oppe i adressebaren. Og så de her eval nyheds-ID, og så en datasource over på den anden side, som går op i adressebaren og henter værdien ud. Det er jo super smart. Ja. Har der ellers været nogle spørgsmål om noget af det, I har siddet og lavet her, som I har tænkt, der var helt hen i vejret? Nej? Ikke umiddelbart? Så I er godt med? Ja, nu kan vi bare godt tænke os at vide, hvordan man så gør det smartere. Små skridt. Altså jeg prøver jo nu her at vise jer, hvordan man kan lave tingene ude i vores ASPX-siderne. Hvordan man laver de her data sources og så alle de her ting. Alt det her, vi sidder og skriver nu, kan man også programmere sig ud af via code behind-filen. At lave sin forbindelse, det at lave noget udtræk, lave nogle parametre. Det kan man også kode sig ud af. Og det får I også lov til. Nu skal I bare lige have lov at prøve lidt at lege med de her controls og se, det er hurtigt at få noget frem på skærmen. Men så det er mere sådan forståelsen af, at man laver et udtræk ved hjælp af en datasource. At tingene så ser ud på en bestemt måde her, og kommer til at se anderledes ud om i code behind den. Det er måske ikke det vigtigste. Det vigtigste er, at vi laver et udtræk. Vi henter noget data i adressebaren. Vi putter det ud i en repeater eller et, ja, hvor vi nu smider det hen. Okay.
Fabulous. Så bliver det spændende at se, om vi kan få den her YouTube-video til at køre også. Jeg spørger dig om noget, der er hurtigt. Kan det huske